Hvad hvis jeg sagde til dig, at du kan ændre alt med et valg? Hvor meget frihed ville det egentlig give dig i dit liv, hvis du vidste og kunne tage den sandhed på dig? Du kan ændre alt med et valg. Og det tager ikke mere end 10 sekunder. Så nu skal I ud og lege med de her værktøjer. Jeg går ind og arbejder med velbefindende på den måde, at jeg arbejder med motion, og jeg arbejder med motivation. Og hvis vi lige går over på motionsdelen, så laver jeg godtvedbevægelse, da jeg er uddannet godtvedbevægelsespædagog for voksne og for børn og for babyer, som er på barsel sammen med deres mødre. Hvad er det så, jeg laver omkring motivation? Ja, så går jeg ind som den energipsykologisk terapeut, jeg er. Og jeg er det i 2 forskellige teknikker. Den ene teknik hedder TFT, hvor vi går ind og arbejder med tapping i kroppen, hvor vi laver følelsesforløsende arbejde. Vi arbejder med angst, vi arbejder med stressreducerende aktivitet igennem tapping. Eller vi går over og bruger den teknik, der hedder Access Consciousness, der bare som så enkelt som muligt kan siges at være en form for zoneterapi på hovedet. Så inde i hovedet, hvis vi skal blive lidt teknisk, der er 32 punkter, der løber inde i hovedet og uden på hovedet, hvor vi går ind og laver den stressreducerende aktivitet i kroppen igennem den her blide, meget afspændende behandling, som foregår på hovedet og tager cirka en times tid. Går du med en lille drøm i maven om at arbejde med mennesker, er du allerede behandler og vil gerne udvide din værktøjskasse, så uddanner jeg i kropsbehandling Access Consciousness til Balance. Det tager kun en enkelt dag. Jeg har selv taget et Access Bars kursus, som jo er et enkeltdags kursus, og jeg vil sige, at selvom kurset kun var en dag, så kommer man hjem med en rigtig god værktøjskasse, som man med det samme kan skabe forandring og glæde for hos sine klienter. Og få et perspektiv og betragte verden i, som får jer til at træde ud af enhver form for kontrol. Okay. Det første vi gør, når vi laver en barsbehandling, det er, at vi laver nogle energy pulse. Og de spørgsmål kan kravle ind i jeres hoveder, så I tænker, hold nu op! Yeah. I 3. Ja. Op fra næseroden her, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Gitte er en af mine rigtig gode kollegaer, som jeg respekterer hele vejen rundt. Jeg har været hos Gitte både som klient og som kollega, og Gitte har en rigtig stor faglig viden, og hun er skarp, og hun er god til at finde ind til kernen med det samme. Og man er rigtig god hænder hos Gitte, og jeg kan virkelig varmt anbefale hende. Hvor godt vil du have det? Det er et valg. Hvad hvis jeg sagde til dig igen, at alle valg er det, der skaber den næste ændring, du gerne vil have i dit liv? Om det så bliver igennem motion, eller det bliver igennem motivation, måske lidt af begge dele. Alle muligheder står.